Hej. Jeg vil gerne fortælle lidt om, hvorfor jeg er med i gruppen. Og jeg vil også dele en stor portion personlige sandheder, lad mig kalde dem det, sådan som jeg står i mit liv lige nu. Jeg tror, jeg er nødt til at gå lidt tilbage for at kunne fortælle om, hvor jeg står nu, og hvad mine mål er for fremtiden. Jeg er lige nu ude i naturen og har været ude og gå en god tur i skoven. Ja, lad os gå lidt tilbage. Jeg hedder Andrea, jeg er 27 år, jeg bor i Storkøbenhavnsområdet, og så er jeg skilt. Jeg blev skilt i december med min kære eksmand. Vi har en søn sammen, en fantastisk lille søn sammen, der hedder Emilio. Og går man endnu længere tilbage end det, så er jeg adopteret fra Colombia. Det ved jeg ikke, om jeg sagde før. Det er jeg i hvert fald. Jeg kom til Danmark, da jeg var 3 år. Og har i mange perioder af mit liv været meget påvirket af det. Og nogle gange har det været hver dag, hvor jeg har kunnet mærke, at jeg har været adopteret. Og det er jeg også kun i det her forhold, som jeg lige er kommet ud af, siger jeg. Jeg søger ikke på nuværende tidspunkt en kæreste eller seksuelle forhold eller noget som helst. Jeg søger at blive faktisk mere egocentreret. Jeg synes, der er ret stor forskel på egoisme og så det at være egocentreret. Hvis man er egocentreret, så begynder man at vende fokuset lidt mere indad, og det har jeg bestemt ikke gjort i de år, jeg har været sammen med min eksmand. Hvis man er egocentreret, så vender man blikket indad og prøver at fokusere på, hvad ens centrum har lyst til. Er man egoistisk, så gør man ting, hvad kan man sige, for at please sig selv. Man vil gerne have, at folk gør ting, for at man selv skal være tilfreds. Jeg vil gerne have, at andre folk gør noget, for at jeg bliver tilfredsstillet. Men det er ikke det, mit mål er. Mit mål er at blive egocentreret, altså have mig selv i centrum og være være i centrum. Det er mega svært. Det er en kæmpe proces, og jeg tror, processen startede, da jeg blev skilt med min eksmand, og der er en masse pile, jeg kan gå efter, som i hvert fald tyder på, at jeg i den periode, jeg var sammen med ham, ikke var egocentreret. En af dem er, som man måske kan se, nu har jeg prøvet at skjule det lidt. Et af dem er, at jeg har taget 20 kilo på, imens jeg var sammen med ham. 15 i hvert fald. Og det synes jeg faktisk er et rigtig godt tegn på, at man ikke har været egocentreret. Det er faktisk et super godt tegn på det, fordi jeg tænker, at jeg simpelthen psykisk ikke har kunne passe godt nok på mig selv og lytte nok til mine følelser og alle de ting, man burde gøre. Jeg burde gøre. Så derfor så har kroppen prøvet at passe på sig selv, og man har så taget et beskyttelseslag på. Og jeg har prøvet at passe på mig selv ved ligesom at gøre det oralt ved ligesom at hele tiden at skulle spise og hele tiden at skulle alt muligt andet, i stedet for ligesom at lytte til de følelser, der faktisk var på det tidspunkt. Jeg elsker min eksmand. Og min eksmand, han elsker mig. Og vi skændes stort set hver gang vi er sammen. Fordi vi ikke kan finde ud af at være egocentreret, men fordi vi er egoister. Eller fordi at vi ikke er egocentreret, så tror jeg, vi skændes. Det tror jeg er grunden til, at vi skændes. Fordi vi ikke mærker, hvad vi gerne selv vil, men vi mærker, hvad den anden siger og gør. Og det er ret svært at komme ud om og ændre os. Men jeg vil gerne lære at være mere egocentreret. Jeg vil gerne lære at finde mig selv. Og jeg vil gerne lære, at når jeg i fremtiden finder en ny, sød, dejlig
lækker kæreste, at jeg så er egocentreret, imens jeg er sammen med ham. Det vil sige, at jeg går en tur, hvis det er det, jeg har lyst til, uden at være nervøs for, hvad han tænker. Og uden at invitere ham med. Jeg har selv haft det meget sådan, at hvis min eksmand, han gjorde noget uden mig, så var jeg rigtig bange for, at jeg blev glemt. Og det skyldes nok min adoption. Jeg blev jaloux og blev bange for, at han havde en sjovere tur i byen med hans venner og de veninder, han måtte have, uden og så glemte mig. Faktisk glemte mig så meget, at han måske var sammen med en af de her piger. Det har han så aldrig gjort. Det har han aldrig været typen heldigvis til. Men det har jeg altid været rigtig nervøs for. Og derfor har det også gjort, at jeg ikke selv har haft lyst til at tage lige så meget ud. Fordi jeg tænkte, jeg vil heller ikke gøre ham ked af det, og det må man ikke. Og tænk hvis nu, og hvad hvis nu jeg så en, der var sød, og jeg kom til at kigge på ham i 2 sekunder. Det ville også være nærmest ligesom utroskab og sådan noget. Jeg vil gerne finde mig selv. Så meget, at jeg kommer til at kunne være tro mod mig selv. Så jeg kommer til at være egocentreret. Altså have mig selv i centrum, og ikke please alle andre, jeg er sammen med. Jeg vil gerne være egocentreret for at styrke min egen selvtillid. Fordi det tror jeg på, at det som styrker ens selvtillid, det er at have sig selv i centrum. Hvis man ikke har sig selv i centrum, så tror jeg faktisk, at ens selvtillid den falder ret voldsomt. Så det er en af grundene til, at jeg er med i den her gruppe. Også for at få et større socialt netværk for andre folk, som er alene, hvor det kan være angstprovokerende, pinligt, ikke okay til arrangementer, hvor alle har kærester, og man selv kommer som single. Hele familien har kærester, og man er selv single, og alle de der pinlige ting, der kan opstå, og dates, og alt det der. Men jeg er her også for at finde mig selv, før jeg finder noget som helst andet. Fordi jeg tror ikke, jeg finder noget, der er godt nok. Jeg ved, jeg ikke finder noget, der er godt nok, før jeg har mig selv i centrum. Så ja, og så vil jeg bare ønske jer alle sammen en rigtig god dag. Det er jo, alle mulighederne er der jo for, at vi får en god dag. Det er dejligt vejr, og solen skinner, og himlen er blå, og nu er jeg ved at gå i skoven, og det har også været dejligt. Så. Men rigtig god dag til alle sammen, og så håber jeg, at det er okay, at jeg lægger lidt forskellige videoer op herinde om forskellige emner. I dag har det måske været mest om at være egocentreret og huske sig selv, hvilket er det, jeg har glemt i stort set hele mit forhold. Så ja, rigtig god dag til jer derude. Hej.